Okay. Nå, er det? Ja. Jamen, du tog jo fat i mig. Det gjorde jeg. I forhold til, at du godt vil have en lille snak. Og det glæder jeg mig til. Nu, det vi to, vi kommer til at snakke omkring her, det er jo selvfølgelig fuldstændig fortroligt. Ja, det er jo rent, man kan sige hvad som helst, og det er jo dine agenter, der ligesom styrer det her. Så, hvad er det for en afklaring, du godt kunne tænke dig at gå ind og arbejde med her? Jamen, det er jo egentlig lidt en luksusafklaring, men alligevel så fylder det en del ind i hovedet og hjemme på kaffebordet med fruen. Og det er jo sådan, som du ved, så har jeg min egen virksomhed, konsulentvirksomhed, arbejder med det her lederudvikling og arbejder med coaching. Jeg har nogle spændende opgaver med også noget elite-coaching inden for sportens verden, og sidder faktisk og har nogle rigtig spændende opgaver. Ja. Og det har jeg haft en del år, men jeg har også været fastansat i en periode, så det har været tonet ned. Og nu har jeg så et samarbejde med Erhvervsakademiet i Kolding. Ja. Super godt samarbejde og super søde, professionelle, gode mennesker. Og de har rykket mig lidt i ørerne, om ikke jeg kunne tænke mig at blive fastansat. Jeg ved også godt, at jeg kan få en fornuftig løn og en god pensionsordning og spændende opgaver. Jeg er lige blevet rykket lidt i ørerne også af nogen, der hedder People and Performance, og et rigtig skarpt konsulenthus, som hvis man kommer derind, så står man også og er rimelig fremme på navlerne, hvis man gerne vil udvikle sig mere. Men alligevel så er der noget, der holder mig tilbage, selvom det er to gode muligheder, jeg har, så er der et eller andet, der holder mig tilbage, fordi jeg har det egentlig godt, som jeg har det, men modsat, så tænker jeg også nogle gange, jamen for helvede, jeg er 52 år, skulle jeg måske vælge at så bare lige slå mig lidt ned nu, og så bare egentlig hygge mig, og så være fastansat, og der er jo både med sygdom og med pension og med dit og dat. Ja. Så det bokser jeg en lille smule med, så man kan sige, det er lidt luksus, men alligevel så fylder det mere, end jeg sådan lige egentlig synes er helt okay. Så hvad er det helt præcis for et svar, du leder efter? Jamen det er måske en bekræftelse i, at jeg skal fortsætte med at være selvstændig og have de samarbejdsting, eller måske at jeg simpelthen skal sige, jamen du arbejder alligevel sammen med andre, og hvorfor ikke bare blive fastansat, og så skrue ned for min egen virksomhed. Det er lidt det svar, jeg søger efter. Så det er sådan to scenarier? Ja, det kan man sige. Ja. Hvorfor er det vigtigt for dig at få den afklaring nu? Ja, det er jo et godt spørgsmål, fordi det ved jeg virkelig ikke, om det er vigtigt. Jeg reagerer måske lidt på, at det fylder, og lidt på, at jeg tænker, at jeg kan også godt se fordelen i, at det er fast, og der er noget god økonomi stadigvæk, men alligevel så ved jeg sgu ikke, om det er, fordi jeg på nuværende tidspunkt er bare ikke klar til at droppe mit eget. Altså. Du sagde to ting, som jeg blev mærke i, og det ene var jo, at det fylder meget. Det sagde du 2 gange. Og så det andet, du sagde, det var, at der er også noget, der holder mig tilbage. Måske vi kunne prøve lige at bruge et øjeblik på at gå ind og kigge, hvad er det for nogle følelser, der er i spil omkring det der. Du siger, det fylder meget. Prøv at sætte nogle ord på det. Sagde du mig, du kan mærke på dig selv, at det fylder rigtig meget, det her. Altså, hvis jeg sådan skal prøve at sætte måske følelserne på i, at det der fylder i det, det er måske fordi, jeg tænker over i mit hoved, hvorfor er det, at du ikke bare slår dig til tåls. Ikke at jeg mener, det er et dårligt bud, men det fylder på den måde, at jeg tænker sikkerhed måske mere. Ja. Den anden del, der fylder, hvis man sådan lige skal lægge et par følelser på, så det, der ligger inde i mit hoved, det er selvstændigheden i, at jeg kan selv sige til og fra med de samarbejdsopgaver, jeg vil have. Ja. Jeg bestemmer selv, hvor meget jeg vil have. De kan selvfølgelig også sige mig fra, men så længe de har nogle opgaver, jeg synes, der er spændende at arbejde med, og køre en del af akademi og sådan noget, så er det jo okay, for samarbejdet er jo så godt som et fast forhold, kan man sige. Men friheden, den der med at kunne, bare det jeg ved inde i mig selv, at jeg kan sige fra, det betyder noget, kan jeg mærke. Hvad betyder det? Så frihed og det, jeg kunne sige fra, hvad det giver dig? Jeg tror, det handler om
den selvstændighed, der ligger i at være herre i eget hus. Og man kan sige, når jeg sådan snakker lidt med min kone om det, så siger hun også, hvorfor er det, du vil være selvstændig? Altså hvis du vil være selvstændig, så er det bare det, hvorfor fylder den så? Jeg siger, det er sgu et godt spørgsmål, men det kan da være, at vi skal snakke med andre om det. Men det er et tema, som sådan en gang imellem rumsterer rundt, og som ikke helt har fundet sit leje. Ja. Hvis du skulle beskrive sådan din hverdag lige nu, det er jo det ene scenarie, hvis jeg har forstået det rigtigt, det er jo fortsat det setup, du har nu med dels selvstændig virksomhed og dels noget, hvor man bliver købt lidt ind. Hvordan ser det lige ud? Hvorfor nogle ord kunne du sætte på det? Jamen, jeg synes, der er en spændende balance i de opgaver, der ligger der. Altså, som selvstændig, så kan man sige, at de dage, som jeg har et samarbejde omkring, altså det er jo typisk, hvis det er et forløb, jeg kører igennem, jamen så er der 8 dage, der lige kommer vælten ind, og der har jeg en dagspris på det. Ja. Så på den måde, så er det jo nemt salgsmæssigt. Den anden del, det er, at jeg har også mulighed for at tage andre virksomheder ind, og jeg har mulighed for at lave noget, som jeg også gør med mit eget, altså hvor det er helt konkrete opgaver, som bliver løftet, og nye opgaver, der også kommer ind. Så det er jo både, der er lidt malighed over det, på en eller anden måde, og så er det samtidig også den der frihed ved at kunne føle mig som herre i eget hus, eller direktør i egen butik, eller hvad vi skal kalde det for. Altså det synes jeg også, det er fedt. Ja. Hvis vi tager det andet scenarie, som du var inde omkring det her i forhold til... Det var en interessant sætning, du brugte. Jamen for helvede, hvorfor kan jeg ikke 52? Hvorfor kan jeg ikke bare nøjes? Jeg tror, det var sådan, du sagde det. Ja. I forhold til det her med en fastansættelse. Ja. Er det det, der har trigget det her? Bare lige for at forstå det. Ja, det har det jo nok. Altså, når jeg snakker med folk udefra, så er der mange, der siger, hvorfor tager du ikke imod et tilbud? Altså, du er også ved at være oppe i alderen og så videre, men jeg synes bare ikke lige, at jeg er helt brændt ud. Jeg har nogle koncepter, jeg godt vil arbejde videre med. Det kunne måske også gøre som fastansat. Men den frihedsfølelse, altså det er måske fordi, jeg prøver at tvinge mig selv lidt til at skal føle, at jamen, selvfølgelig skal man have en fastansættelse. Ja. Men frihedsfølelsen for mig, i at kunne sige, jamen, jeg kører ned på mit kontor, og jeg gør de ting, som det passer mig. Altså det, og der er selvfølgelig nogle måneder, hvor man tjener mindre end andre måneder, også, men der er også måneder, hvor man tjener meget mere. Så på den måde, så er der jo balance i den del et eller andet sted. Så hvad vil det give dig at tage imod en fastansættelse? Nu ser du sådan, jeg er ikke helt brændt ud. Ja, det så det er jo en forudsætning for, at spørge min kone om det der, så hvem har det at sige? Nej, altså brændt ud, det er brændt ud på at vil være selvstændig. Altså det er ikke negativt ment, når jeg siger det på en måde, men det er, jeg tænker stadigvæk, det er, jeg synes stadigvæk, jeg har noget, jeg har brug for at prøve af endnu et eller andet sted. Jeg tænker lidt om det i virkeligheden handler om, at jeg bare tænker, sikkerheden i at kunne være et sted fast, få en fast løn, og bliver man syg, så er der også nogle ting, og alle de der ting, det er måske sådan nogle ting, der kommer op. Måske har det også noget med de passerede 50 års et eller andet, hvad ved jeg. Men det er jo egentlig et luksusproblem at stå med, at jeg står med to gode tilbud, og så alligevel, så vælger jeg måske fra i forhold til at kunne gå selv, og måske også nogle gange tjene mindre. Ja. Hvad vil der ske, hvis du sagde ja til en fastansættelse? Hvordan vil det se ud? Det vil sikkert se ganske udmærket ud. Jeg har prøvet det før også. Jeg får måske en gang imellem, og det gør man måske tit og ofte, når man har det som min personprofil, den har, så kan jeg godt få den der udlængsel på en eller anden måde. Altså, så kan jeg godt sidde og trumle lidt på bordet og kigge ud af vinduet og tænke, er det? Skal jeg lave noget andet, eller skal jeg arbejde videre med mit eget koncept, eller hvad skal jeg gøre? Ja. Så jeg er bange for at stå efter et halvt år eller et år, og så bare tænke, for helvede, man, hvorfor booster jeg ikke min egen virksomhed videre, i stedet for at nu sidde fast et eller andet sted? Jeg tænker,
hvis nu vi prøver at kigge en lille smule fremad, lad os sige, nu siger du ja tak til det tilbud der, og så spoler vi lige tiden 3 år frem. Ja. Hvad er det for en situation, tror du, René, han befinder sig i der? Jamen, det kan jo sagtens være en situation, der kan være ganske udmærket. Det kan det. Jeg tror, altså jeg har prøvet begge dele, både at tjene en okay fast løn, fordi økonomien tæller jo også lidt med, men jeg har også prøvet det der med at give den maks gas, og så tjene nogle rigtig gode penge. Altså, det gør man jo ikke helt i en fast ansættelse. Så er det jo løn i sig selv, kan man sige. Så kan det være, at man kan få lidt frihed tilkøbt, men jeg tror, det der med loftet, det er nok svært for mig sådan helt at slå mig til tåls med det. Der går der lidt iværksætter i det, fra mit synspunkt. Ja, fordi jeg hørte dig jo sige det her omkring frihed, og her i eget hus. Ja. Også noget med indtjening, som jo også er sådan et eller andet, en knap, han kan skrue på. Sat op imod det her med sikkerhed og også noget med alder og så videre i forhold til fastansættelse. Så jeg tænker sådan, det jeg godt kunne tænke mig at spørge om, det er, hvad er vigtigst for dig? Altså, hvilken af de ting vil du have det sværest ved at undvære? Det tror jeg, det er friheden. Det er friheden? Mere en mental frihed end selvfølgelig også en fysisk, men altså de fleste steder i konsulenthus i dag, der har man også en vis frihed i at kunne arbejde selvstændigt, for ellers så bliver man jo ikke ansat altså i dag. Man må formode, at det er fordi, de tænker, man selv er i stand til at retlægge sin tid. Men den mentale frihed i at kunne sætte fokus på nogle ting, jeg kan godt lide det ben, jeg står på, altså hvor jeg har min egen virksomhed 100%, så har jeg et samarbejde med et erhvervsakademi, og så har jeg så også et tredje ben, hvor jeg en gang imellem er inde og arbejder i forsvaret med den sektion, som jeg sidder i dag. Så det giver en god træenighed for mig, synes jeg. Ja. Vil du sige, at det er en tilfredsstillende situation, du er i? Ja, det synes jeg. Ja, det er også derfor, jeg sagde, at det er sådan lidt mærkeligt, fordi jeg sidder jo egentlig i et luksusproblem, hvis man kan kalde det et problem i det hele taget. Men det trigger mig lidt, at jeg egentlig tænker meget over det, og jeg italesætter det, og snakker om det derhjemme, og nu sidder vi her og snakker om det også, at hvorfor fanden er det kommer op som et tema inde i mig? Er det i virkeligheden kun fordi, jeg tænker sikkerhed i forhold til, hvad skal man sige, økonomi, og i forhold til, hvad der nu ellers må være? Ja. Og jeg har været meget risiko tidligere også med altså ikke være bange for at stå på gyngende grund. Hvad skulle kunne give dig det svar, tænker du, i forhold til, hvor meget den her sikkerhed den betyder? Kan jo godt være, det er det der temaet. Ja. Føler du mangler den sikkerhed i dag? Nej, det gør jeg egentlig ikke. Altså, jeg har også en hustru, som tjener nogle penge, og hvis det var, så kunne vi jo sagtens give ned for nogle ting, og så sige, så hænger det måske sammen alligevel. Det kunne være, at jeg skulle gå lidt mere hardcore ind med en forsikring, der kører på den del. Så måske skulle det være et fokuspunkt. Jeg har jo bare været udødelig i mange år. Altså det er jo alle de andre, der kommer galt sted også. Det er jo interessant. Altså, ja, det er jo et interessant perspektiv, du åbner op for der i forhold til at kunne måske få nogle elementer af sikkerhed ind i en jobsituation, som du egentlig er, som jeg hørte dig i hvert fald sige, meget tilfreds med. Altså, vi sidder jo i en god situation i dag. Jeg tror også, du ved for tidligere, der fik jeg lige en ordentlig tur af slisken økonomisk, og det var der mange, der gjorde i den periode. Men altså, det kom jeg over. Altså, det var jo bare, så må man jo videre ud fra det. Jeg sidder i en god position i dag, synes jeg, og mulighed for at booste nogle ting. Og det kan også være, at i virkeligheden så når vi kigger på det, jeg laver med erhvervsakademiet og med forsvaret og så videre, så har jeg faktisk, jeg kan selv skrue op, hvor meget jeg egentlig vil have. Så det er jo i bund og grund, så længe jeg leverer en god vare, så har
de er jo også en simpel hvad skal man sige, medarbejder i sådan en som mig. De skal ikke betale alle mulige andre mærkelige ting til mig. Så hvis vi skulle prøve at sammenfatte lidt den tankerække, du har været ude af der nu, hvor det jo handler om det der med dels friheden, som du siger, det er nok den, jeg er svært ved at undvære. Sikkerheden fylder noget. Der kunne være nogle elementer i forhold til at trække det ind. Hvad vil så konklusionen være? Hvor er vi landet henne? Ja, men det kunne være, at jeg skulle prøve at sætte mig ned og prøve at sådan egentlig kigge sådan helt konsekvent på situationen og så sige, hvad i bund og grund, hvad vil der ske, hvis jeg stod i en periode uden noget særlig indtjening? Hvad vil det betyde med min kones indtjening og min egen indtjening, eller det, der må være? Altså, så vi formodentlig stadigvæk kunne leve det liv, vi gør, måske for nedsat plus, men det er måske det, jeg skal være lidt mere hardcore på at kigge på. Ja. Hvad vil det give dig at få det overblik, eller det beredskabsplan, eller hvad man nu skal kalde det? Jamen, det vil nok gøre, at fokus på... Altså, jeg vil stadigvæk kunne lave de samme ting og have et samarbejde, men jeg kan stadigvæk have friheden i forhold til min virksomhed. Og så lade være med at tænke andre ind, uanset hvad de kommer og tilbyder, fordi i bund og grund, så sidder jeg jo faktisk ganske udmærket. Okay. Så, hvad tager du med dig herfra? Jeg tror, jeg vil prøve at gå hjem og lige at slå et par streger og snakke lidt hen over køkkenbordet næste gang, hvor vi lige prøver at kigge på, hvad er worst case, hvis der er et eller andet med sikkerheden. Hvordan vil det så se ud? Og i virkeligheden, så kunne vi jo sagtens få det til at se fint ud, og så tror jeg egentlig bare, at de ting, jeg booster nu, at dem skal jeg blive ved med at booste. Så kan det godt være, at situationen er anderledes om 3 år, eller om 6 år, eller et eller andet, det ved jeg ikke. Men lige nu, der er det noget flimmer, der bare står derude, hvor jeg tænker, hvorfor er det egentlig, de flimmer, de kommer? Ja. Er det virkelig en sikkerhed? Fordi friheden og jobbene og så videre, det har jeg jo med mig i virkeligheden. Ja. Så hjemme have en snak? Ja, det tror jeg. Med Eva? Ja. Hvad skal minde dig om at få taget den snak? Og få taget hul på den her falskens-samtale? Jamen, det gør vi bare i løbet af ugen, fordi vi har vendt de her ting, og nu er det jo ret nyt med det sidste tilbud, der kom på. Derfor var det op. Hun sagde, vil du gerne det, og hvad vil du få mere ud af det, frem for at blive, hvor du er? Og så kom det jo op, og hvad med hensyn til Erhvervsakademi? Var det bedre at tage fat på det? Så der var den treenighed, vi lige snakkede rundt omkring, ikke også? Og i virkeligheden, så ved hun jo også godt, at jeg har det jo egentlig allerbedst, når jeg fuldstændig selv kan styre dagen i et eller andet setup. Så det vil jeg tage fat på den her uge. Ja. Super. Ja. Held og lykke med det. Tak for det. Vi snakkes ved. Ja, det gør vi.